Hej og velkommen til shoppen. Vi har fået de her foamlancers hjem. En foamlance, det er et aggregat, som du sætter på din højtryksrenser, som hjælper dig med at vaske bil sikrere og mere risefrit og hurtigere. Det som foamlancen gør, det er, at den blander autoshampoo og vand og sørger for, at det bliver lagt ud i skum. Hvorfor er det vigtigt, at man får lagt skummet ordentligt ud på bilen? Det er det, fordi at så kan autoshampooen sidde på bilen og opløse skidtet, inden du skal til at køre med hånden på den. Så som sagt, på din højtryksrenser, autoshampoo hernede i, cirka den her mængde, og så bare vand for resten. Det gør faktisk også, at du sparer en del på autoshampooen, for du skal bruge meget mindre, end du plejer at gøre. Nå, sådan som det virker, det er, at du skyller bilen først rent, så lægger du skum på, og så skyller du bilen rent bagefter igen, sådan så du skyller skum og skidt af. Lad mig prøve at vise dig, hvordan det virker. Således. Og så lader du bare skummet sidde og virke, og når det så er færdigt, så er det din foamlance af, og så skyller du bilen ren.